Se! Kan man sådan. Hvad Camilla? Tak, hvis du ikke har nogen briller. Jo, jeg skal også have briller på. Sorry. They're not real dangerous. You often put these on the Christmas tree as well? Yeah. Yeah. Hej med jer. Hej. Hej, hej. Hej Camilla. Hej Camilla. Hej. Prøv at sætte dem sammen. Nej, han vil ikke gøre det. Er I blevet kærester alle sammen? Se, så er det en ordentlig stjerne. Og snart dem kan det komme op i luften, far. De her kommer ikke op i luften. Det er kun den anden. Skal vi prøve den anden? Nej, ikke nu. Okay, vi prøver den anden lige om lidt. Jeg skal faktisk lige prøve det. Ja. Prøv at sætte dem oven på min. Sådan her. Nu brænder jeg honnits med på nævnen. Nej, ikke gør det, Janine. Nej, nej. Nej. Bare gør det på mig. Vil du gøre det på min? Så. Vil du se? Jeg vil gøre det på min. Er det så? Det har jeg ikke set. Nå, du også så. Hey. Nu er du fast færdig. Ikke min. Min er.